Huxi, her har vi musen. Er du klar? Hent musen. Og kom med den igen. Det var godt. Så afleverer vi musen. Det var godt. Så er vi klar igen. Er du klar, Huxi? Er du klar? Hent musen. Og kom med den igen. Kan så? Huxi. Det var godt. Dygtig. Ja, du er dygtig. Her har vi musen. Og Huxi, den er klar. Huxi. Hent musen. Og kom med den igen. Kom, Huxi. Det var godt. Og her har vi musen. Og vi er klar. Hent musen. Og kom med den igen. Ja, kom med den igen. Kom. Kom, Huxi. Det var godt. Dygtig. Og her har vi musen. Se her. Her har vi musen. Og hent musen. Og kom med den igen. Kom med den igen. Kom, Huxi. Kom. Huxi. Kom med den igen. Det var godt. Dygtig. Her har vi musen. Og Huxi er klar. Og hent musen. Og kom med den igen. Ja, det er godt. Det kan I bare se. Det er ligesom at have en hund.